Altså, I skal høre mit idrætsteam, hvor var det bare... Pigerne bare var ustyrligt over det hele, altså sådan... Så er der fjernsynsbajer. Det er virkelig brug for i dag, pigerne. Sover I? Ja, dejligt. Har I ikke lyst til at høre med idrætsteam? Det gjorde vi. Er de fatsvage eller hvad, eller sådan? Ej, hvis ligger det her, piger? Ej, hvor lækkert frøder. Hvis jeg må musik på. Jeg har lige hørt den her nye sang, I lige gerne vil vise jer, faktisk. Nå, piger. Det vil ikke til at se på lige nu. Sådan, okay. Ej, sorry, hvis jeg lige... Det er okay. Det er så fint. Nå. Vi ses, piger. Hvad sker der? Ej, er du okay? Isak, jeg lukker lige dit vindue. Jeg forstår virkelig godt, det kan virkelig være så frustrerende nogle gange. Virkelig. Ej. Meget. Han er så voldsom. Altså sådan, han er bare for aggressiv. Det er godt, han der computer. Det gør hver gang. Altså hver gang det er drengene, pigerne. Isak. Altså det ikke min dag i dag. Du sidder lige en stund eller sådan. Ja, det er heller ikke min dag i dag, måske. Ja. Men skal vi tage... Jeg... Hold da, hvad skal det til her? Jeg håber, alle sammen har vasket hænder, inden de begyndte. Ej, det bliver rigtig lækkert. Det har godt nok været en lang dag. Hvad så? Vil du ikke kaste mit slik, Isaac? Jo, selvfølgelig. Slæb. Der er ikke så meget tilbage, eller hvad? Var det dit? Ja. Det er virkelig ked af, Lav. Jeg ville måske lige komme til at spise det, faktisk. Nå. Ej, det var heller ikke... Jeg lover at købe noget. Ej, det var ikke så vildt god blanding alligevel. Vil jeg skal have vand med? Ja, det er fint, det finder jeg. Altså, Pia, hvad skal I sidde? Hvad så, Isaac? Skal vi sidde videre? Så du ikke vil være med til os også? Jo, det er rigtigt. Perfekt. Tak for det. Så gutter. Tak, gutter. Lad mig spise vinde. Skyd nu!
every single Nej, league. I don't have too nej. long an injury list at the moment, but it looks like Lindelof's Åh. onto it. Ja! Ja, drengene! Ja, så du det? Så du det? Ja, drengene! Ja! Sagde du, mand? Ja, tak. Ja, tak. Det var lort, mand. I havde en chance, Tottenham. Jeg tror lige, smutter i bad. Hov. I kommer ikke med i bad.